Du har den evne til at få dem til at spille sammen. Til at lade musikken køre igennem din krop. Til at blive et med musikken. For om kortere et når musikken starter, er du ikke længere dig selv. Du er verdens bedste dirigent. Så du tager din dirigentstok og får musikken til at spille sammen. Både strygerne og får blæsen til at spille sammen. Både højre og venstre side. Fordi du har kommet meget op i at gøre det helt perfekt. Fordi du giver folk en rigtig god oplevelse. Fordi du er ikke længere dig selv. Du er verdens bedste dirigent. Og få musikken til at spille sammen både højre og venstre side. Få dem til at spille højere og højere. Få dem til at spille højere og højere. Mærk musikken igennem hele din krop. Og folk de klapper og huder af dig. Du føler om at have en krop. Du gør virkelig en fantastisk præstation. Folk var helt vilde med den præstation, det var, og derfor du venter dig en helt speciel belønning. Fordi når du kommer ud fra koncertsalen, så står der noget helt specielt og venter på dig. Kun på dig. Fordi der står nemlig en spritny, funklende rød Ferrari. For du altid godt kunne tænke dig at føle sådan en, er det ikke rigtigt? Så bare sæt dig ind i det her sorte lædersæt og føle som om, at det er som syge, som skabt i din krop. Bare sæt dig rigtig godt til rette, mærk det her sorte lædersæde. Det føles som om, at det bare er tilpasset til din krop, som om det er hele bilen, der er bygget, skabt til din krop, så du sætter rigtig godt tilbage, og der er læder over det hele på rand, der er krom over det hele. Du kan dufte den her dufte frisk læder af en ny bil. Og der er musik på CD-afspilleren. Og du går klar til at tage den her bil ud på en lille køretur. Så du holder den op på rattet, og du går ind i speederen, og går klar til at starte bilen op. Så starter bilen op nu, og giv den noget gas. Hør den her lignende motor, som bare føler rent godt ret, fordi det er en muskelbil det her. Så rulle vinduerne ned og soltagen op og tage den her tur ud i villekvarteret. Bare mærk solen ned i den ansigt, mærk ind i hårdt. Mærk den her vidunderlige dejlige følelse af ro, afslappethed, styrke og velvære. Der er nogen, der kender dig der, mange der i sundt blik, når du kommer kørende i den her skinnende funklende bil. Og du kører på motorvejen nu og giver den noget gas, fordi du kan køre hurtigt. Du kan bare spille speederen i bunden, fordi du er ude på motorvejen nu, så bare giver den noget gas. Fordi du er sådan en konge eller dronning på vejen, du går over hele dagen eneste bil, den eneste motorcykel på vejen. Du har hele vejen i din hånd. Og du overhælder den trokker nu, bare helt ud af solen, fordi du har det godt, føler dig behageligt godt, du har det på motorvejen. Føler dig behageligt godt, du pas. Det er rigtig godt at høre. Har lyst til at vise på verden, bare tage det hele ind. Og så drejer det motorvejen nu. Så drejer det motorvejen og bremsen, fordi at der er udbygning på enden af afkørselen. Det er jo bremsen. Og du kan se lige så stille i bakspejlet, at trokkerne kommer kørende og fag, men det ser ud som om, at man får lige lovlig meget fart på. Fordi lige pludselig kører op og buler din Ferrari op bag. Ej, ordentlig bum. Jeg håber, der godt nok han har forsikret i orden. Bare vis, hvad du synes om, hun er ude af soltaget. Fordi det er godt nok noget svineri, at han kører sådan der. Ej, for søren da. Men lige pludselig glemmer du alt om det. Du falder en dyb tøv på 1, 2, 3, bare sov, sov, sov. Giv det frivillige en hånd.